Er du klar, Linda? Ja. Nydeligt. Flot, Linda. Bra. Han er snart færdig nu. Stå på. Hold spændt. Kom så. Hold spændt nu. Ikke slip kuglerne. Ikke slip. Spænd alt, hvad du har. Kom så, Linda. Kom igen. Hånd der. 18 meter igen. Kom så. Kom så, kom så, kom så. Du tager tiden, Andreas. Åh. Oh.